Hey, hey. Så skal vi spille noget Supreme Commander 20. Og vi skal til den ultimative kamp. Det er 4 mod 4. Så vi har Sebastian, og så har vi Mike, og så har vi en bot, der hjælper os, og så selvfølgelig mig, den pro gamer her. Og så spiller vi så mod 4 andre bots. Så det skal nok blive sjovt, og Mike kan lige ud og hente noget slik, så jeg synes bare, vi skal gå i gang uden ham. Ja, yep. Og så kører vi. Det her, det bliver den sygeste kamp ever. Nogensinde, som jeg har spillet. Det bliver fedt, det her. Bare sådan, der står over på min anden skærm, der står bare sådan, der er advarsel på dit OBS, du bruger for meget din CPU-kraft. Synes du skal skrue ned? Nej, det gider jeg ikke. Så, kom så. Hvorfor står der waiting for other players? Fordi den venter på andre spillere. Godt så skal vi hurtigt i gang. Oh my god, jeg starter helt væk fra min. Godt så, i gang. Og min hen, den der. Fanden er jeg henne? Okay, godt så skal vi lige herhen. Hey. Hej, vi er i gang, Mike. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Nu skal jeg ligesom lige til at skynde mig lidt her. Jeg har startet videoen, bare så du ved det. Jamen, det ved jeg godt. Godt. Det hørte jeg godt. Jeg hørte godt, da du råbte. Hey. Ja, det hørte jeg nemlig. Fordi jeg har gode ører. Ah. Jo, jeg sagde ah. Jeg sagde altså, ja. Ja. Undskyld. Det skal jeg nok lade være med igen. Undskyld, det larmer med min mus, men jeg skal altså lige have lavet en masse her, ikke altså. Du kan bare sætte til at sætte evigt. Det har jeg ikke lyst til. Kan man? Ja. Ej, det. Ja, men det skal jeg jo ikke lige have gjort endnu, for jeg laver også andre ting, ikke altså. Nå, på den måde. Nå, jeg bygger land defense. Og så sletter vi lige dem der igen. Oh my god. Nå, det er lige meget. Oj, det her det var godt. Jeg kan mærke, det går bedre end sidste gang. Jeg har bruttet. Okay. Det lugter. Okay, Mikko. Er jeg så også helt frosset? Nej. Nej, min er ikke. Nå, det var min i 2 sekunder. 2 sekunder. Jeg kunne ikke lige gøre noget der. Hvorfor det jeg kan se fjendens base? Fordi at det kan man jo ikke. Det kunne vi jo heller ikke i sidste kamp. Der har vi vores bot, han er også i fuld gang. Han er kun i easy. Så spiller vi mod 2 normale og 2 easy. Hvem er normale? Okay, dem ude i siderne, det er normale, og så dem her oppe ad linjen, det er easy. Så normal, easy. Okay. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg bygger. Og så har vi pro der, OK, noob og sådan easy. Ja, jeg er stadig noob. Jamen, det gik det godt, synes jeg. Vi vandt. Det er det vigtigste. Og du kunne finde ud af det. Okay, at vi har fået selskab. Nej, jeg kunne ikke finde ud af det. Nej, men vi har fået selskab, siger jeg. Det er lige meget. I har fået selskab. Ja, vi har fået selskab, der kommer et fly ned til os. Og selskab? Jeg tror du sagde et selskab. Okay, et selskab. Det var det samme nede i skolen til. Jeg skal hjem og spille Shoot Pig med Gustav. Ja! Det lød det virkelig som om du sagde. Det giver meget mening. Du sagde, jeg skal hjem og shoot pig på Gustav. Det lød det virkelig som om du sagde. Det var altså rigtig klamt, det der. Men han sagde virkelig bare, at jeg skal hjem og spille Supreme Commander med Gustav. Det lød som om han sagde, at jeg skulle shoot pig på Gustav. Men det er lige meget. Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget. Det er alligevel ikke nogen, der lægger mærke til. Jeg vil han allerede angriber. Han angriber ikke, han kigger jo bare. Han kigger bare, hvad du laver, Mike. Det skal han også have lov til. Han har ikke angrebet mig, det er det vigtigste. Ja. Det hjælper til at stjæle hans. Det er det vigtigste her i livet. Det vigtigste på jorden. Nej, men tata. Så flyt de her fly, det kan man da.
Der er en eller anden måde, som Gex og Benny ikke, de bruger deres ting på, så de kan sige, okay, efter du har lavet det der, så går du over og laver det der. Det ved jeg virkelig ikke, hvordan man gør. Nej, det gør jeg heller ikke. Det er pisse noget, når jeg troede kun, at man kunne gøre det i det første spil, men det kan man åbenbart også i det her spil. Jeg ved virkelig ikke, hvordan man gør det. Det er helt vildt irriterende. Gustav, Ja. tager du de der mas? Nå, ja, rolig nu. Jeg skal bare lige have... Og den dernede. Gustav, Ja, jeg skal nok tage dem på et tidspunkt med... Gustav, jeg stjæler hans mas der. Nice. Nice. Ja. Rigtig nice. Nej, fordi der er en, der er i gang med at lave noget nu. Nej! Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er en tank, der er på vej derned. Bare rolig, Mike. Hvad skal Bare han? rolig. Hvad laver den? Nu går ud i vandet. Af en eller anden grund, så har jeg rigtig meget mas, synes jeg. Men det bliver ikke brugt til noget som helst. Nej, det har jeg. Jeg har 2000 mas. Som gør dig fri. Kunne tage dig. Okay, der er altså allerede... Okay, der er allerede folk på vej ned nu. Bare så I ved det. Yep. Yep. Han angriber min ingeniør. Der er folk, der begynder at angribe allerede, ikke? Altså. Hvad laver min ingeniør derovre? Bare lige så I ved det, ikke? Hvad fanden laver den derovre? Hov, hvad var det Så. for? Nu synes jeg lige, vi skal tage lidt her. Haha. Ja, det gør vi altid. Ja. Er de begyndt at angribe jer? Hvordan kan man slette ting, Gustav? Slette ting. Altså, hvis man har fortrudt noget. Som den der, jeg fortrød. Jeg vil gerne fortryde den. Hvad for en? Den der, jeg har sat ting med. Det kan du ikke fortryde. Jeg har 3 Kan man fly, ikke- der flyver kan op man og ikke kigger deres udlægge? base. Nej. Jeg har 3 fly, der flyver op og kigger deres base. Nej, det gør han ikke. Han tager min maze. Det gør han ikke. Hvad er der? Han tager bare ikke min maze. Det er sådan 2 ingeniører, der kæmper om at få det her punkt. Lige her. Jeg flyver op og tjekker hans base. Ja, det kan jeg godt se. Hvornår Hvorfor har går vi... de ned til mig? Jeg har Hvornår ikke får vi nok maze til at kunne lave det der? Jeg har 3 fly, der Det er bare flyver. spørgsmålet. Hey! Oh fuck, han har sådan en anden kæmpe motherfucker shit. Motherfucker shit. Jeg tror ikke, det er et motherfucker ships. Nu er kun 2 skib tilbage. Bygger du skib? Nej, jeg mener det er fly. Nej, Nej, jeg mener bare fly. Jeg mener bare fly. Altså, bare fly. Gå derover. Det var ikke Du må ikke dø. Flyv! Flyv. Okay, Gustav, jeg kommer til at lade din mase. Ej. det gør du ikke. Jeg har virkelig brug for den. Sådan, virkelig brug for den. Like. Hvad fanden? Så er han blevet nødt til at gå. Så det her... Jeg bliver til at gå. Ja. Ses. Oh god. Det her det er ikke særlig godt. Nu ses. Nu, Mike, nu skal vi kæmpe virkelig godt. Ja. Ja. Gustav, hvad for nogle af de gode tanks? Hvad for nogle af de gode tanks? Ja, fordi han ikke vant til at bygge tanks. Vi bygger bare lidt af det hele. Det er den, der hedder tank. Jamen, hvad? Nej, hvorfor laver du ikke fly? Du skal lave masser af fly. Det er dig, der skal lave fly, fordi det er dig derude i siden. Jeg beskytter jo dig herhen over landet. Så bygger jeg bare lidt tank. Nej, du skulle lave fly, sagde jeg. Men nu bygger jeg også lidt tank, siger jeg. Men kan du ikke bygge meget fly? Fordi du skulle beskytte mig for alle de ting, der kommer heroppe, ikke? Okay, så får jeg bare den her tank til at gå op i hans base. Tak. Gå op i hans base. Nej, det er ham, der får det der maze. Hvorfor jeg den? Nå, nej. Kan jeg ikke bare ødelægge det der? Nej, det kan man nemlig ikke. Nej, gud, det kan du. Jeg vil lave det der. Lad være med at være flabet, mand. Skyld, men det er bare... Skyld. Skyld, men altså, det er bare... Altså. Vi bliver bare en mega... Sådan. Hvor er min tredje ingeniør?
ingeniør? I don't know, mate. Ej, min ingeniør var slået ned. Jeg laver lige en ingeniør. I don't know, man. Ja. Jeg har 4.000 mageskussi. Ja. Kunne du ikke give noget af det til mig? Jeg er kun plus 9. Jeg er plus 13. Hvad betyder egentlig det der plus? Det er, hvor meget du får hele tiden, sådan i plus. Jeg får 13. Hada! De falder alle sammen ned. Lige der. Lige der falder de alle sammen ned. Sådan, kom her. Der var flere fly, der falder ned der. Du bygger lige noget af den til. Jeg vil helt vildt gerne ikke lide det. Vi laver bare det her, fordi at det kan vi lige så godt bruge længere frem. Det får vi brug for på et andet tidspunkt. Så nu bygger jeg flyhuset. Ja, det er godt. Det er very good, my friend. Nu stjæler jeg din mase. Det håber jeg godt nok ikke. Jo, fordi du bygger altid på den. Der står en ingeniør ved den, men... Ja, men det er jo fordi, jeg ikke har nok mase endnu. Du kan ikke bare tage masen fra mig. Mike! Ja. Shippespace er væk. Vi kan bruge hans mase. Så du kan tage mase derfra? Det er det, jeg er på vej til. Prøv at se, jeg har en ingeniør, der bare løber. Run, my little friend! Hvordan kan en ingeniør løbe? Fordi han er ninja. Fordi den er ninja. Ja. Ninja! Sådan, det finder jeg ikke med 2 er det findes. Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget, ikke altså. Du kan gå over og hjælpe din ven med at tage noget mase. Kom, over. Kom så. Kom så, lille ven. Ja, det er godt. Over min ingeniør. Godt. Dig. Du begynder bare at stile all this maze. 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 Så begynder jeg bare at bygge en base derovre med flygussi. Ja. Fordi der er allerede nogle flystationer, og så går det hurtigt med at bygge dem, så er de halvvejs allerede. Ja. Jeg går lige min ingeniør køre igennem din base. Hvad Men så? Mike, du ved godt, når de smadrer Gussi. Hvad så? Altså, Mike, du ved godt, når de smadrer ikke, så bruger du tid på at få dem væk, og så skal du bygge dem op igen. Du skal først få dem væk. Jo. Det skal du. Så det. Nej. Det er godt nok. Det skal nok. Godt. Jeg er min ingeniør der. Godt. Du begynder at gøre op næste der. Ja. Det skal nok gå godt, det der. Næste her. Næste. Jeg skal lige se, hvordan det går hjemme i min egen base. Jeg har glemt at sætte, hvor de skal gå hen. Gå derhen. Jeg har intet mase. Lav nu noget mase. Jeg beder dig. Hvad? Lav nu noget mase. Jamen, nu kommer jeg til at bruge det hele, Gussi. Ja, men det er for satan. Jeg skal også have noget med research, fordi jeg skal have den der, og så skal jeg have den der. Det er allerede jeg er i gang med at bygge. Oh my god, I'm so made. I'm so fucking made. Research. Lav nu bare noget research. Lidt lavet meget. Der skal bare laves noget. Jeg skal have noget research. Jeg skal bare have noget. Nej! Han har en ingeniør! Nej! Hvad er det? Er det en ingeniør? Hvad for noget? Den Ja, der kommer en ingeniør nu og tager din mase, Mike. Det gør du ikke, fordi jeg bygger den først. Hvorfor gider man at bygge det der? Fuck, det var ikke meningen. Byg for satan, I klamme svin. Kommer ikke og tager min mase. Han kan ikke stile den nu. Haha! Haha, I kan ikke finde ud af at bygge sin mase. Jeg må bare bygge mase nu. Yes. Byg for helvede. Der kommer en til. Hvad fanden er det? Mike, du er bare sådan lidt like. Hvad er det? Hvad er det her? Hvad sker der? Hvad er det der? Hvad er hvad? Hvad? Hvad er det der? Det er radarinstallation. Fedt. Det er så man kan se bedre på kortet. Det gør du bare, du. Eller ikke minimappet, men at du kan se længere ud over det hele, tror jeg. Og så hvis du placerer en sådan setup ved inde i min, så tror jeg Hvad godt, fanden laver han sin til? Hvad laver den der? Du ved godt, vores ven han bliver attacket. Godt op. Hvad laver den der? Det er en Den prøver vist at angribe hans de der baser bagfra.
Jeg kan godt se, det er en easy, vi er med. Ja. Ja, det kan man godt se. Det kan man godt. I begynder bare at bygge for satan, drengen. Gustav, prøv lige at se. Jeg sidder bare og keder mig. Fordi jeg har ikke noget maze, som jeg kan bruge. Det er så træls der, når man ikke får den maze. Ja. Jeg har meget maze, jeg har stadig 4000. Godt, så kan vi lige gå og kigge, hvordan det går med mine venner over. I er færdige med dem, så kan I bare bygge noget mere maze. Det der var ikke så godt, det der. Det skal derover. Det der, det skal derover. Det der, det skal derover. Det der, det skal derover. Så alt. Disen. Frissen. Fissen. Fissen. Det var ikke det, jeg prøvede at sige. Nej. Nej. Jeg skal bare have den her, så får jeg 25% mere i masse. Oh my god. Vores ven, han bliver fuldstændig ødelagt nu, Mike. Prøv lige at se alle de der farver. Fuck, det er fabulous. Ja, det er mig, der har valgt farverne. Det er Det er mig. fabulous. Nej, Kussi! Hvad? Oh my god. Du ved godt, det er både. Du ved godt, det er både. Ja, Oh my god. Nu bliver jeg angrebet. Jeg kommer og hjælper, jeg har en hel masse fly. Helt masse. Ah. Jeg har 43 fly, Kussi. Ja, Jeg tager de der bitches du derovre. ved godt, det er bombers. Ja, du skal attack dem der. Ja, jeg er i gang. Okay. Nej. Okay, jeg har fået smadret de fleste af dem, der er i luften. Godt. Jeg prøver at se, jeg kommer nu. Ja, mere af det der maze. Blev hans commander lige udlagt? Oh my god, hans commander, den er... Nej! Du er lige over min fly. Alt din fly, de døde, bortset fra 2! Det er så godt ud. Du fløj bare lige ind i den der destruktion. Jeg har ikke flere fly. Du har da nogen dernede. Spil af fly. Oh my god, okay, nu skal vi virkelig tænke os om. Godt. Du er godt dernede. Oh my god. I begynder bare at bygge fly, drenge. Ja, jeg tror også lige, at jeg begynder at bygge fly. Altså... Bare lige... Altså. Jeg skal have nogle mass converters. Prøv lige at se det der. Jeg har 9 i strøm. Det er det højeste, man kan få. Og så er jeg plus 200 i strøm. Jeg har næsten ikke bygget noget. Sådan. Oh my god. Jamen, det er du brug for, hvis du skal lave mass converters. Jeg mangler bare lige... Ja, jeg mangler bare lige en. Jeg mangler bare lige en, så jeg kan få op på den der. Og så er jeg glad. Så er jeg glad. Kan så... Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at styre min ingeniør? Han er gået i stykker. Oh my god. Hvad fanden, du står bare stille og glor. Hvad fanden laver du? Det ved Begynd jeg at ikke. bygge. I don't know what I'm doing, man. Gustav, bare rolig nu. Slap nu af. Jeg angriber, Mike. Du skal ikke sige, at jeg skal slappe af. Jeg angriber. Yes. Mass converters. Nu skal jeg bare lave sindssygt mange mass converters. Den skal være symmetrisk. Ja, det er okay, det er lige meget. Ja, der. Det er fint. Og så skal vi lige have en til ingeniør, der ikke laver noget. Hvad med den der? Den ser fin ud. Du skal lige også lave her noget. Yes. Sådan. Det ser lækkert ud. Hvor meget koster de egentlig? Okay, de koster ikke så meget at lave den der. Det gør de ikke. Okay, jeg laver masse. Kussi, nu har jeg 67 fly. Kom så. Yes. Nu må du gerne hjælpe min mænd deroppe. Jeg er i gang. Men jeg kan ikke rigtig attack dem. Fordi jeg har ikke sådan... Der er attack op i luften. Nå, men så flyv op til hans baseangreb. Det er jeg i gang med. Tak.
Tak. Gustav, du kan tage alle hans mace der. Ja, det ved jeg godt. Jeg skal bare lige... Og så. Jeg går op og dræber de her ting. Nej, hvad er det, der skyder efter mig? Skal jeg have noget mere mace? Masser af mace. Ja, sådan. Fuck, Gussi, nej, der kommer 3 af de der ting nu. Oh my god. Du er ikke, mand. Jeg flækker dem. Kan du ikke angribe noget af det her? Jeg flækker dem, der er på vej, de store fly, eller skib her. Det er bare angribe alt. Gasser. Angribe alt. Altså, hvis I går ud på vand, så kan jeg også være med. Hvad er det der overhovedet? Det er bare ting. Bare ting som... Ja, okay, det er lidt muligt slags. Så... Okay, det du kan så attacker I lige de andre, ikke? Der er en til. Der er en til. Du har lavet mange fly indtil videre, ser det ud til. Udtil du får lavet mange fly. Ja, jeg har dræbt en af dem. Jeg har dræbt mange, faktisk. Det er godt. Ja, men det ville være dejligt, hvis du kom. Ja, det kunne det. Ja. Nej, han har et skjold, han har. Han har en ingeniør, som står... Nå, så dræb ingeniøren. Boom, bitch, get up my way. Ja, der stod en. Jeg er ikke snart få mig mere. Nej, Gustav, hans ingeniør, de går ned og bygger her. Ja, det har jeg godt set. Jeg skal bare tage de der bitches der. Ja, de er døde nu. Min commander under attack! Fuck! Hvad? Min commander Ja. under attack. For søren. Holy motherfucker. Byg noget air defense, mand. Ja. Byg for helvede, dreng. Kom i gang. Kraft, det ikke gå for langsomt. Mike, kan du se det hernede? Hvad er det? Det er maze converters. Gussi, vil lige hjælpe mig? Hvor? Ned i min egen base. Jamen okay, de er altså væk nu, Mike. Der er kun 2 fly, der er lidt væk fra din base. Nu går I bare i gang, dreng. I gang, dreng. Oh my god, du har taget min maze. Jamen, du er langsom. Jeg er ikke langsom, det er min, der ikke kan finde ud af at bygge. De kan bare ikke finde ud af at bygge. Det er ikke min skyld. Jeg kan ikke gøre for, at de er dårlige. De er dårlige. De er så dårlige, at man... Bare Nej, han begynder at bygge der, og det kan jeg simpelthen ikke klare. Det kan jeg simpelthen ikke klare. Det kan jeg ikke. Det kan jeg altså ikke. Min fly, de har klaret en god kamp. Så kommer der lige 36. Yes. De har klaret en rigtig god kamp. De har fightet. Brave. Mike, du har mange fly hernede, ser det ud til. Ja, sådan lidt. Måske 50 stykker. Jeg får ikke lavet noget som helst. Altså, fuldstændig. Jeg går amok. Jeg går amok. Du må fandme ikke her, mand. Ja. Kom nu, jeg er kun plus 10 i maze. Jeg har plus maze. 30. Har du plus 30 i maze? Ja. Så er det sgu da klart, du er så sindssyg. Lige nu der ser det ud som om, at jeg er nooben, og Mike han er pro, for den er bare overtaget det hele rundt om mig. Jamen det er utroligt, altså jeg kan jo ikke gøre noget med det der let maze, altså. Og så lidt en research. Jeg tager den der ting der. Jeg tager den der ingeniør, han har sagt mig ikke være hernede. Jeg vil lige have bare flækket alt der er her. Du har bare ikke gjort en skid. Mike, derop. Angreb. Der. Jeg har alt muligt lort hernede. Okay, dreng, kom så, vi kører. Kom så, dreng. Så gør vi. Mike, du ved godt, at du ikke bruger dem her til noget som helst. Ja, ikke? Nej. Det er det, jeg gør. Nej, de laver ikke noget som helst. Nå, det er fordi, jeg har 0 i maze. Nå, okay. Jeg tænkte sådan lige, hvorfor laver du ikke nogen fly med alle dem der? Wow, jeg skal lave nogle maze converter. Ja. Jeg går bare i... Drenge, vi skal lige holde en lille pause. Insane mode. Pause. Lige angrib alt det derop. Pause. Angrib alt det derop. Alt sammen. Pause. Pause.
Godt. I skal også lige pause herovre. De må heller ikke lidt noget. Godt, så sætter vi lige den der til at lave det der. Sådan. Jeg fik en ting ind i næsen. Hvad? Hvad gjorde du? Jeg tager en af hans ting, så kan jeg bygge alle hans ting, han kan nu. Nice. Kom så, min ven. Prøv at se der, Gussi. Det er jo Nå, godt af dig. Ej, kill him. nice. Nu kan jeg bygge alle hans små ting. That's nice, man. Jeg kan bygge vandbussi. I like that. Det kunne du også i starten. Du kan sagtens bygge vand lige herude. Det kunne jeg godt lige godt finde på her. Ja, fordi så kan vi angribe fra flere forskellige vinkler. Ej, Du bliver angrebet nu, Mike. Jeg har lidt Ja, hvorhenne. lige ude for din base ude ved havet. Stadigvæk kun plus 10 maze. Det kan jeg altså ikke lide. Se, nu dør det. Det gør. Se, de dør nu. Gustav, hvordan er det, du giver mas? Hvordan der man giver. Jeg kan ikke give dig noget mas. Nej, det kan man ikke. Det tror jeg i hvert fald ikke, man kan. Så ved jeg det i hvert fald ikke. Godt, vi kører bare. Undskyld, men angriber du snart med alle de der fly? Hvad for nu? Alle de fly, du har dernede. Nå. Jeg har kun 100. Og sådan lidt mere. Det er stadigvæk mange. Prøv lige vent. Alle sammen, I ligger jo lige der. Og så også med alle dem deroppe. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Så bare angreb der, eller sådan noget. Jamen, jeg skal lige have dem til at ligge det samme sted, fordi så får jeg dem nemlig til at sådan. Okay, drenge, I skal lige... Kom nu. Det er en epic fight, det her. Den er meget passiv lige nu, synes jeg. De har ikke angrebet i lang tid. Nej, det er fordi, de er i gang med at bygge her. Ja, det og Mike, ved du hvad det beviser? Nej. Det beviser, at de har lavet sindssygt syge ting, som er på vej ind nu, Mike. I lang tid. De har bare ventet på det her øjeblik. Kill dem all! Gustav! Det er det, jeg siger. Angreb dem. Jeg er også på vej op med mine ting. Mine få 41 ting. Oh god. Oh god. Jeg dør nu. Det er ikke ret meget, men jeg tror stadigvæk, jeg dør. De går ned til mig. De er på vej ned til mig i hvert fald. Kom nu, flæk dem. Det er ikke noget godt. godt. Nu flæk det der. I kører den helt forkerte vej. Ved du hvad du gør nu? Nu gør du sådan her. Mike, jeg tror vi dør i den her kamp. Nej, mindre der er en jeg har der... 101. Oh my god, de er sikkert allerede nuclear. Oh Nej. my god. Byg. Prøv at se, det er så overpowered, at de også kan gå på land. Ja. Kan du høre noget i baggrunden ved mig? Nej. Kan du høre noget i baggrunden, et eller andet lyd? Kom nu, drenge. Nej, de smadrer min mage. Det kan jeg altså 2 sekunder. Det er min lille søster, der sidder sådan noget. Gustav! Hjælp! Min base bliver angrebet! Og ved du hvad? Nej! Ved du hvad? Løb nu! Løb Oh lige my nu! god. Løb for satan! Nej, dreng! Kom nu, løb! Kom nu, hvorfor løber du så langsomt? Oh my god, min mente dør lige så stille. Bare sådan, så forsvinder der en. Jeg går hen til dig nu. Ja, men så kan du angribe dem for luften, mens jeg holder dem sådan væk. Okay, prøv lige at se alt det maze converters, jeg har lavet. Og jeg har stadigvæk det samme antal maze. Jeg får ikke mere af det. Hvordan kan jeg ikke få mere? Jeg har stadigvæk kun plus 10. Hvordan kan hans store ting ikke dø? Godt, han er død nu. Han er rimelig død. Han er blevet totalt flækket, Gussi. Du bare lige hjælper lidt med. Nu går han hen til dig. Gustav, han går hen til dig nu. Han begynder at skyde på dit strøm. I'm gonna kill it all. Jeg har kun... Jeg har kun 95 tilbage. Min ingeniør, eller min commander, han begynder bare at løbe. Løb! Derhen. Fordi at hvis de begynder at angribe på min commander... Oh god, den der maze, den der maze extract, den er lige ind i skjold. Kom nu, hvordan kan det være så svært at dræbe dem?
Godt, de begynder at flygte nu, det betyder, at de har lidt liv. Ja, de har ingen liv tilbage. Nej. Jeg har også kun 78, 77 fly tilbage. Jeg kan lide den epic musik. Mike, jeg tror også, at vi er lidt færdige her. Ja. Ja, det tror jeg sgu, vi er. Det er lækkert spillet, mand. Det er mig, hvad? Det gør det også for mig, når der er så mange ting, der bare flyver over det hele. Så ja. Hvorfor er han død? Han har 2 ingeniører der. Ham der vores ven, ham der easy ting. Ja, han er ikke død endnu. Der er stadigvæk nogle få ting. Altså, jeg har nærmest... de går ned i min base. Mike, jeg har nærmest skidt op. Gustav! Mike, jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan angribe med dem her, så er jeg ikke mere. Fuck, de har meget liv. Ja. Og nu sender den nogle flere ingeniørs ned til mig, så at de kan lave en masse ting nede ved ham der i vores spot base. Jeg har 7000 maze. Hvordan har du så meget i maze, og jeg har... Fordi jeg har stoppet alle mine... Jeg har 8. byggerier, Gustav. Jeg har stoppet alle mine byggerier, men nu går de fandme i gang igen. Jeg har 8. Jeg har 8. Jeg har 8. Jeg har mistet min base. Ved du hvad, det gider jeg ikke give op det her lort. Nej, det gør du ikke. Min base er totalt smadret. Jamen, Han har stadig 4 ting. Okay, så de har en base der, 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 og så begynder de også at bygge base hernede af. Jeg tror, vi har sådan tabt den her rimelig stort. Altså, come on. Ja. Come on, kylling, ikke? Altså, det går ikke. Kylling, det går ikke. Vel? Og nu kommer han hen med fly til dig, Gustav. Yes. Du skynder lige op i... Ved du hvad de har bygget? Nej. Den jeg byggede i sidste game. Den der kæmpe kanon, der bare skyder. Gustav, nej, der kommer en... Gustav! Ja, der kommer en nuke. Nå, skal vi så sige, at den er nuke, Tusind tak for den her gang, hvor vi døde. Ja, og så... Meget hårdt, selvom faktisk det var mig, der ownede det hele. Så synes Jeg tror, at han var meget bedre end mig. vi har det faktisk fint nok lige nu. Nej, den rører ned i min base, ja. Kunne den ikke have røget ned i min base, for det så kunne vi virkelig slutte af, ikke? Altså, det er bare sådan lidt like, nej. Ej, nu dør hele min base, prøv at se. Nej, den flyver hen. I alt mit. Nå, godt så. Så jeg synes... Ja, nu er han lige blevet besejret af vores ven. Ja, nu dør han. Jeg går lige min... Nej, nu kommer der en til nuke. Okay, hvis når den der nuke har rammet, så siger vi bare tak, tænker jeg. Ja, jeg stiller min commander ned i hjørnet hernede. Gustav, jeg stiller min commander ned i det der hjørne. Okay, jeg tror også lige, jeg flytter min commander, fordi det er... Nej, okay, det gør jeg faktisk ikke. Jeg stiller den midt i min base, fordi så kommer der ekstra meget eksplosioner, når det er, at den også dør. Gustav, jeg skynder mig ned med min commander. Godt, nu går vi! Det kan du ikke. Den rammer i min base nu. 3, Hvad? Den ryger sgu da forbi. Den rammer ned min commander. What? Den ramte. Alt dit lort bagved. Min commander! Nej! Nu dør min commander. Mike, den ramte lige præcis alle mine converters. Mine mass converters. Min commander overlevede. Det skete bare ikke, det der. Mike, vi dør nu. Det er det base. Prøv lige selv det, jeg havde bygget. Gustav, jeg kommer om, og så står vi og snakker. Ja. Jeg går igennem din base. Det er lige meget. Du går midt ind igennem. Det er umuligt. Du går bare igennem. Ja, nu kommer der en til nuke. Please sig, den rammer ned i os to. Så dør alting bare. Hey Gustav, jeg ser alle mine fly afsted. Kom så, dreng. Vi kører. Okay. Kom så, dreng. Vi kan godt. Prøv at se min base derovre, Gustav. Max, se, så står vi her.
Goddag. Hvad sådan Jeg vil prøve at se, om jeg kan følge nuken. Nej, jeg lader den være lige over her. Jeg lader alle mine fly være lige over her. Farvel verden. Ja. Det Lige se det der. Så kommer bare lige en nuke. Ja, den kommer nu. Bum! Den rammer lige ned. Ah! What? Jeg døde ikke. Nej, min lever stadig. Nu døde jeg. Du dør Nej, også. også der. Ja. Fuck! Tusind tak fordi I så med. Hvad, du har en ting endnu? Ja, jeg har min sidste ting. Hvad fanden er det, jeg har? Den lever. Lol, det er et Land Factory. Den lever! Den lever! Vi fortsætter. Ej. It's alive! Tak fordi I så med. Ja, tusind tak. Ses senere. Bye bye. Yes.